Jeg har været med i bestyrelsen og beboerdemokratiet i 40 år. Vi har nogle forskellige klubber. For eksempel har vi Dansk Arabisk Klub. Fordi vi har den her klub, så er der forskellige etnicitetsgrupper, der mødes. At være beboerdemokrat, det betyder for mig, at jeg kan gøre noget for afdelingen, så det bliver et dejligt sted at bo. Kun på den måde lærer man hinanden bedre at kende på, og også nedbringer nogle fordomme om hinanden. Når man når det niveau beboerdemokratisk, som jeg efterhånden er kommet til, hvor man sidder som formand flere steder, så skal man gøre op med sig selv, hvad er det vigtigste. Og det er naturligvis, at jeg kan lytte. Jeg skal høre, hvad folk siger til mig. I den almene sektor, der er din bolig ikke bare en bolig, men det er et sted, som du i høj grad kan præge til at blive det, du gerne vil have. Så for eksempel kan hr. Jensen og hr. Mohammed lige pludselig have et fælles interesse, fordi deres børn kommer i den samme klub. Det er kun på den måde, vi nedbringer ensomheden og også styrker fællesskabet på.